så det der fucking rainbow lort. Jamen du dræbte jo ikke nogen. Nej, ved det godt. Nu. Holy shit, jeg troede du dræbte dig selv. Fuck. Nej, det var Lukur. Det var Lukur. Det er dem. Det er dem. Han er bag dig, Silas bag dig. Det er web. I took half bar. Yes. Yes. Ej, der er ingen ellers fashion på chatten. Jeg giver mig videoklippet.